Business Angels Syddanmark er et kapitalstærkt netværk af erfarne forretningsfolk, der investerer i kvalificerede projekter. Har du den rigtige idé, vil vi gerne høre om den. Vi mødes udvalgte steder mindst en gang i kvartalet. Denne gang et sted for bilentusiaster. Strøjersamlingen i Assens. Styrken ved netværket, det er jo, at du får en samling af investorer, både enkelte personer, men også små fonde, som alle sammen har samme interesse i at investere i ikke-noterede virksomheder. Jamen altså det, jeg er på udkig efter, det er små virksomheder, som har en god idé og som kommer ind i et nichemarked. Jeg er ikke interesseret i de store brede, hvor de egentlig kopierer andre, men kommer ind med et helt unikt koncept, så er jeg med. Medlemmerne repræsenterer både kapital- og ledelseserfaring. Business Angels Syddanmarks medlemmer har en bred kontaktflade til regionale og nationale samarbejdspartnere. Det jeg typisk bidrager med, det er erfaring, og typisk hvor jeg går ind og hjælper forskellige virksomheder med at udvikle sig. Nogle har jeg været med til at grundlægge, andre der går jeg ind og hjælper med en turnaround. Men der hvor jeg går ind, det er med min erfaring, og der hvor jeg går ind og hjælper med at få udviklet virksomheden. På de her områder, hvor jeg er stærk, og det er på strategiudvikling og på salg og markedsføring. Med til møderne er ofte repræsentanter for kapitalsøgende virksomheder, som præsenterer deres idé og deres virksomhed. En af dem er Jens Ole Clausen fra Boligvækst. Jamen udover den cool cash, der vil en investor supplere med ledelse og med gode idéer, som vi i vores daglige trummerum måske er lidt. Vi er måske lidt ensporede i måden at tænke på, men flere øjne ser mere. For mange, som gerne vil have en business angel ind eller en investor, der tror jo, at de skal have en ret stor investering ind, og der går vi altså ind og diskuterer, hvor meget der er nødvendigt. De får ikke, hvad de beder om, de får, hvad jeg synes er nødvendigt. I mindre portioner med nogle milestones, hvor vi går ind og forsøger på at lave nogle fælles retningslinjer. Møderne er med til at finde det rette match imellem investor og virksomhed. For investorerne handler det ikke kun om at få et afkast af en investering. Det er et spørgsmål om, at jeg har haft et ret godt eventyr i min virksomhedsudvikling, altså en ret god karriere. Der vil jeg meget gerne gøre en forskel og prøve at lave en investering. Og jeg har haft en fantastisk rejse, og hvis jeg kan være med til at få nogle unge mennesker til at få samme udvikling, så synes jeg har gjort det godt.